Goddag, jeg hedder Torben Gelert, og jeg er produktchef i Nico. Vores P40 og M40 sensorserie består af et komplet udvalg af bevægelses- og tilstedeværelsessensorer til intelligent lysstyring. Vores sensorer er testet i henhold til IEC 63180 standarden. Jeg vil gerne fortælle dig, hvad det betyder for dig i din dagligdag. IEC 63180 standarden er en standard, der fortæller om, hvordan man skal dokumentere og hvordan man skal teste, hvad rækkevidden er på en PIR-sensor. Tidligere har det været sådan, at hver leverandør har haft deres egen måde at teste og dokumentere på, hvad rækkevidden er på alle PIR-sensorer. Nu er der kommet en standard, der fortæller, hvordan vi skal teste tingene, og hvordan og hvad vi skal dokumentere. Det betyder den dokumentation, som vi giver dig, at du helt nøjagtigt ved, hvor du skal placere en sensor, og hvor mange sensorer du skal placere for at opnå den ønskede detektering i et område eller i et rum, således at det er den bevægelse, der er. Er det en kropsbevægelse, eller er det stillesiddende arbejde, du skal detektere? Nico er en af de første leverandører, der benytter sig af standarden 63180 til at teste og til at dokumentere rækkevidden for sensorerne. Det betyder også for dig, at du direkte kan sammenligne med andre leverandører, hvis de også anvender den samme standard. Og det betyder, at man direkte en til en kan sammenligne den ene sensor med den anden sensor. Ifølge IEC 63180 standarden er der 3 ting, der skal testes, når vi nu skal måle, hvordan rækkevidden er. For det første så skal vi teste, hvad ydergrænserne ligger på. Det vil sige, hvor langt kan sensoren egentlig detektere ud på ydergrænsen. Det andet, vi skal teste på, det er, hvordan og hvor god er sensoren til at registrere små bevægelser. Det kalder man på engelsk for minor motion. Og hvor god sensoren er til at registrere store bevægelser, det vil sige, når vi har kropsbevægelser på sensoren. Selve testproceduren kan udføres på 2 forskellige måder. Den kan udføres på, enten er det en person, der udfører testen, så skal man angive ved det symbol, som I ser her. Man kan også udføre det ved hjælp af en testrobot, og den testrobot er en mere nøjagtig måde at gøre det på, og hvis testen er udført ved hjælp af en testrobot, så kan I se det på det symbol, som jeg viser her. Nico er en af de første sensorleverandører, der benytter sig af IEC 63180 standarden til at dokumentere og teste sensorerne på. Det vil sige, at når vi anvender en automatisk måde at teste på ved hjælp af en robot, så har vi nogle kontrollerede forhold, det bliver testet under. Det vil sige, at vi har temperaturforholdene af det, luftfugtigheden af det, og luftstrømningerne er også kontrolleret. Og i øvrigt må der ikke være noget dagslysindfald. Ved anvendelse af en automatisk måde at teste detekteringsområdet på, ved brug af dummier, får vi altid et korrekt resultat. Og det resultat, det test, det kan vi anvende, når vi skal projektere. Ligegyldigt hvilket rum det er, om det er et kontor, gymnastiksal, klasseværelse eller lagerlokale, så får vi altid en korrekt dokumentation, således at vi kan vælge antallet af sensorer samt placering af sensorerne, således at vi undgår blinde vinkler, hvor der ikke er nogen af detektering. Derved får vi en høj brugerkomfort. Brugerne oplever ikke, at lyset lige pludselig slukker. Som du ser her, så er der, hvordan vi udfører dokumentationen, således at du kan bruge den i din dagligdag, når du skal projektere. Vi har nogle forskellige områder, vi har nogle forskellige monteringshøjder, og der kan I se, at for eksempel i område A, det er den ydre grænse, det vil sige, hvor langt sensoren den rækker ud. Vi har område B, det er, når vi går på tværs af sensorens, og område C, det er, når vi går direkte imod sensoren. Så har vi område D. Område D, det er, at det er stillesiddende arbejde, det vil sige, det er små bevægelser. Hvor langt rækker sensoren så ud? Og det er disse værdier, du skal bruge, når du skal projektere antallet af sensorer, og hvor sensoren skal monteres. Du kan se nederst, der er ikonet, og ikonet det betyder, at sensorens rækkevidde detekteringsområde er udført på en automatisk måde, det vil sige ved hjælp af nogle dummier, nogle robotter. Når du anvender P40, M40 sensorerne fra Nico, så har du en pålidelig dokumentation for, at du kan planlægge og montere og installere dine sensorer, således at du opnår den rækkevidde, du ønsker.